skal jeg fortælle lidt omkring den forskning, vi laver omkring beta-celler, og hvorfor vi tror, det er vigtigt, at man eventuelt kan kigge på og regenerere beta-celler som behandlingsprincip for diabetes. Så vi starter med et lille baggrund generelt om, hvad insulin er, hvorfor det er så vigtigt, hvordan man behandler diabetikere nu til dags, og den centrale rolle, som beta-cellerne spiller i hele fysiologien omkring sukkerstofskiftet, og den forskning, der er foretaget de sidste år omkring forståelsen for disse beta-cellers funktion. Vi starter lige helt tilbage fra det, der var til det forrige foredrag, det vi kalder for insulinmiraklet, opdagelsen af insulin i Toronto 1921-22, hvor man jo inden da, som I kan se den lille dreng til venstre, som har type 1-diabetes, som er ubehandlet, jo er voldsomt syg, og dengang var diagnosen type 1-diabetes stort set en dødsdom. Så den lille dreng var rigtig heldig. Han var i Canada, han var i USA, men ganske tæt på Toronto, var en af de første, som blev behandlet med insulin. Og I kan se her, det som man kan kalde den mirakuløse, efter 2 måneders behandling med det her insulin, kan I jo se, hvordan man kan jo se det med det blotte øje, hvordan helbredstilstanden er fundet her. Og det er på grund af et eneste molekyle, et lille protein, der hedder insulin, som gør den her kæmpe store. Så hvad er det med det her hormon, der er så fantastisk vigtigt for hele den almindelige tilstand for kroppen, og selvfølgelig mest for metabolismen i kroppen? Det vil jeg lige bruge nogle få minutter på, for at forklare vigtigheden af de celler, som laver det hormon, der hedder insulin. Hvis vi ser ud til venstre, det lille insulin, det lille grønne plet dernede til venstre, er jo hormon, der kommer fra pankreas, og det er fuldstændig essentielt for, at kroppen kan omsætte glukose. Det primære energistof, vi har. Alle celler har behov for det, og insulin er helt essentielt for, at langt de fleste celler i kroppen kan optage det her stof. Det kan man se på det næste det her billede, hvor man kan se lidt omkring, hvordan insulinet virker ude til højre. Vi har sukker i blodet fra vores måltider, tarmen er sukkeret optaget og cirkulerer rundt i blodet, men det kan ikke komme ind i cellerne. Det har brug for en helt speciel transportør, det der hedder GLUT4 deroppe, som gør, at glukosen kan komme ind i cellen og give den energi, som alle celler har brug for, hvis de skal udøve den funktion, de nogle gange skal udøve. Og måden de her transportører kommer ud til cellen på, det er insulin, der regulerer det. Så uden insulin er der ingen transportører, og glukosen bliver ude i cirkulationen, og man kan sige, at cellerne sulter faktisk. Der er masser af glukose, men det kan simpelthen ikke komme ind i cellen. Så det er den helt, helt essentielle funktion, som insulinen har i langt de fleste celler i kroppen. Så det er meget, meget vigtigt. Og hvor kommer den her insulin så fra i den normale raske organisme? Den kommer fra vores pankreas, fra vores bugspytkirtel. Det er et organ, som I kan se i det lille billede heroppe i firkanten, som ligger bag ved maven op til vores tyndtarm. Og den bugspytkirtel har 2 vigtige funktioner. Der er 2 forskellige celletyper. Det er virkelig 2 organer i et organ. Cirka 98% af den her bugspytkirtel, den laver enzymer og andre ting til vores fordøjelse, som kommer ud i tarmen, som hjælper til at fordøje vores måltid. Så ligger der inde i vores pankreas små øer, som hedder langehanske øer, som består af sådan 500, måske 1000 celler, det kan vi kan se fornede, som har de her grønne og røde farver. Og det er de hormonproducerende celler. Det er blandt andet her, at beta-cellerne er, som laver insulin. Så de udgør altså kun en ganske lille del af hele pankreas, men har altså den her meget, meget vigtige funktion, at de laver insulin, og det bliver frigjort til blodet, efter vi har spist et måltid. Man kan se ud til højre, man kan lave nogle farvninger, vi kan visualisere, vi kan se de her celler i mikroskopet ved at farve med nogle antistoffer, så det lyser grønt, så kan vi se beta-cellerne, det er dem, der laver insulin. Der er også andre hormoner, glukagon for eksempel, det kan vi også se her. Så det er det, de her øer består af, de lange hanske øer. Og det er som sagt, når de celler forsvinder i type 1-diabetes, ved vi, det er en form for en autoimmun sygdom. Vores eget immunsystem opfatter de her celler som fremmede og begynder at angribe dem, som om det var en virusinficeret celle, og destruerer simpelthen cellerne, og cellerne forsvinder. Vi kan se her i et histologisk snit gennem pankreas til venstre, det vil sige, det her hvide område, det er den langehanske øl med de celler, der laver hormoner, omgivet af de her celler, som laver enzymer. Hvis vi ser til højre, det er så en fra en obduktion, et individ, der har haft type 1-diabetes, som lige er blevet diagnostiseret. Og der kan man altså se, at de her hormonproducerende celler, de er væk.
i stedet for at der er en masse immunceller, der er ved at slå dem ihjel. Der er nogle ganske få tilbage, men det er simpelthen en infiltration, som om man havde en infektion. Det vil sige, at man mangler nu fuldstændig de celler, som laver det her livsvigtige hormon insulin. Det er typisk diabetes. Så der kan man jo sige, at en oplagt terapi til det, man mangler simpelthen nogle celler, det er jo selvfølgelig at prøve at genskabe de her celler. Og det er det, jeg prøver at snakke lidt om. Man kan selvfølgelig gøre det ved at injicere insulin, og det har man gjort siden 1922, og det fungerer jo også rigtig, rigtig godt. Alle overlever og har et rigtig godt liv som type 1-diabetiker, men man kan jo ikke få en lige så præcis regulering af sit blodsukker, som man kan, hvis man har nogle celler, som selv sidder og frigør det præcis, når der er behov for det. Det kan man altså ikke gøre. Hvad med type 2-diabetes? Det er jo trods alt den form for diabetes, vi ser mest af. Omkring 85-90% af diabetes i Danmark er type 2-diabetes. Det er jo en sygdom, som I ved, som har meget at gøre med livsstil, med overvægt, mangel på motion. Og det er jo prøvet at illustrere her i det her billede med en person ude til venstre, som er god og slank, i god form, motionerer rigtig meget. Og forneden har vi så prøvet at illustrere den mængde beta-celler, den mængde insulinproducerende celler, som man har brug for, hvis man er sådan i god form. Det er ikke særlig mange. Men med den her mængde kan man altså klare sig rigtig godt, og insulin virker, som det skal. Så er der desværre mange, der ryger ud i noget overvægt og mangler motion. Og så sker der det, at kroppen skal bruge mere insulin. Jamen, det er insulinresistent, den virker ikke lige så godt, den insulin. Og så, hvis man er heldig, ja, så har man altså en arvelighed, en genetik, som gør, at man godt kan lave flere beta-celler. Man kan godt lave mere insulin, og det er det, der illustrerer fornede. De her langehanske øer, de bliver simpelthen større, der kommer flere celler. Og det er jo meget smart, så har man kompenseret. Og det er der jo rigtig mange, der kan. Det er jo langt fra alle overvægtige, som får diabetes. Men det er altså nogen, der kan klare det. Men når man så bliver endnu mere overvægtig, og ældre jo også, så bliver man endnu mere insulinresistent. Og så kan I se det illustreret forneden, at så kan de her hormonproducerende celler altså hos nogen simpelthen ikke følge med. De dør også. Ikke på grund af immunsystemet, men på grund af nogle andre mekanismer. De bliver simpelthen overarbejdet, så de forsvinder. Og det er det, man ofte ser i type 2-diabetes. Man kan klare sig med noget livsstil og lidt diæt de første par år. Så skal man have lidt tabletbehandling. Men ofte vil der jo efter 5-10 år også kræves insulin for en ordentlig behandling af type 2-diabetes. Og det er fordi, der forsvinder beta-cellerne altså også. Så det jeg har prøvet at sige her, det er altså, at både type 1 og type 2-diabetes er faktisk beta-cellesygdom. Man mangler beta-celler. Type 1 er en absolut mangel, man har faktisk ingen celler overhovedet. Og type 2 i hvert fald på et vist tidspunkt, har man bare ikke nok. Der kan vi se et stort studie, som man har lavet i England i mange år, hvor man har set på de her beta-cellefunktionen i type 2-diabetes. Pilen der i midten, det er der, hvor man diagnostiserer folk, de har type 2-diabetes. Og der kan man så se, der har de kun cirka halvt så mange beta-celler, som de burde have, hvis de skulle fungere normalt. Og så har man fulgt det med tiden. Og der kan man faktisk se, at type 2-diabetes også er en progressiv sygdom. Man får færre og færre beta-celler. Funktionen forsvinder med tiden. Og når man så når ned på måske 20% af det, man burde have, ja, så kræver man altså behandling med insulin. Så det er også en progressiv sygdom, kan man sige, og selvfølgelig også en sygdom, hvor beta-cellerne er helt centrale for selve patofysiologien i sygdommen. Vi kan også illustrere det sådan med en slags tegneserie her, hvor vi har lavet en cirkel med nogle celler i, og den skal ligesom illustrere ud til venstre. Det er det, man har brug for som normalt slank insulinfølsom individ for at klare sin metabolisme, når man spiser en måltid. Den øverste pil til venstre der, den peger så op, hvis man bliver overvægtig, men at man er så heldig, at ens beta-celler godt kan klare det her. De kan kompensere, de kan lave flere beta-celler. Det er jo rigtig godt. Men vi ved altså også godt, at den cirkel ud til højre, den er ikke udfyldt. Cirklen er behovet, cellerne er det, man faktisk har. Og det er type 2-diabetes. For neden kan I se en klassisk type 1, hvor langt de fleste beta-celler simpelthen er. Så det vi arbejder på også, som prøver at forstå cellebiologien i det her, det er jo sådan nogle pile her, der går den anden vej. Tænk en gang, hvis nu vi kunne finde på noget medicin, nogle faktorer, som kunne både type 1 og type 2-diabetes, for de her beta-celler, så man får flere beta-celler. Så har man jo klaret problemet. Ikke mere insulininjektion, ikke flere tabletter eller noget som helst, så kunne kroppen selv lave den insulin. Så det er jo i teorien fantastisk tiltrækkende, og i praksis er det sindssygt svært. Men jeg vil forklare en lille smule omkring de to slags forskning, man har lavet de sidste 15-20 år måske inden for det her område, og en lille smule om, hvor langt vi er nået med det. Man kan sige, at der er to hovedprincipper. Vi kan prøve at finde nogle faktorer, vi kan behandle med, som gør, at din egen krop kan lave nogle flere beta-celler.
Altså ligesom nogle af dem, der bliver overvægtige, der er så heldige, at de selv kan lave flere beta-celler. Kan vi finde de faktorer, eventuelt lave noget medicin ud af det, som vi så kan behandle med? Det er det, vi kalder beta-celledannelse in vivo, altså i kroppen. Den anden mulighed er jo, at vi måske kan lave det ud i laboratoriet. Fra stamceller for eksempel, det er jeg sikker på, at I har læst en hel masse om, til mange forskellige former for sygdomme, at man kan bruge stamceller. Stamceller har den egenskab, at man kan bruge dem op, man kan lave milliarder af dem. Mange, mange milliarder. Og så kan man få dem til at blive til beta-celler. Og så har man jo en uudtømmelig kilde af de her beta-celler, man kan bruge til behandling ved transplantation for eksempel. Så jeg vil lige kort gennemgå en lille smule omkring den type forskning, vi laver inden for de her to hovedområder. Vi starter med den her live, kan man få kroppen til at lave flere beta-celler simpelt. Hvad er der noget evidens for det overhovedet? Der bruger vi rigtig meget dyreforsøg. Det er meget, meget svært at studere af mennesker det her. Her har vi vores pankreas igen. Vi har vores små klatter og endokrine celler, som vi kalder langehanske ører. Og der er sådan set fire principper beskrevet her, som alle sammen er vist i dyremodeller. Det kan man faktisk godt få flere beta-celler fra de her fire mekanismer. Man kan faktisk få cellerne til at dele sig med sådan en helt klassisk celledeling. En celle deler sig i mitose og til to celler. Det er jo meget simpelt og attraktiv måde at få flere beta-celler på. Og det kan man faktisk godt. Det kan man sige andet til højre for 10 år siden, hvor der nogle forskere i Harvard University, der fandt ud af, at det kunne sådan nogle beta-celler faktisk godt gøre. Man kan også forestille sig, at man laver beta-celler fra andre celletyper. Det kalder man differentiering, så man er en slags celletype, og så kan man ved den rette stimulering blive til en beta-celle. Og det er der også eksempler på, det kan enten være fra nogle af de andre forskellige celler, der er i sådan en pankreas. Og det er der også eksempler på, i hvert fald fra dyremodeller, at det godt kan lade sig gøre. Det er meget, meget sværere klinisk. Mitose er noget, vi har arbejdet med længe. Kan man simpelthen få celler, beta-celler til at gå i mitose, så man bliver til to datterceller? Det er jo meget attraktivt. Det kan vi godt i laboratoriet. Her er vist nogle celler, som vi har farvet. Med det grønne, det er dem, der laver insulin, det er beta-cellerne. Og så kan vi tilsætte forskellige faktorer og studere, om de kan proliferere. De røde pletter her, det er noget, som er i cellekernen, når den proliferer. Så det er en markør for cellevækst. Når de har sådan en rød plet, så er de ved at proliferere. Det kan vi så måle på at tælle, og der kan vi se forskellige hormoner og faktorer, som faktisk kan stimulere den her proces. Her har vi gjort det med et hormon, der hedder væksthormon fra hypofysen, som normalt er vigtigt for knoglevækst under andre og puberteten. Men der er en række andre faktorer, som man kan stimulere, så nogle celler med siden begynder at vokse. Så det er jo potentielt en lægemiddel. Og det er man i stor gang, men der er ikke noget, der er klinisk afprøvning lige nu. Man skal jo være meget forsigtig med bivirkninger og den slags ting, når man stimulerer cellevækst. Det er jo også noget, der kan måske give cancer og andre ting. Så der er mange bivirkninger, man skal være opmærksom på, når man studerer den slags ting. Men der er faktisk en fysiologisk tilstand hos mennesker og dyr, hvor der er beta-cellevækst, og det er graviditet. Under graviditeten har man også behov for ekstra insulin, ligesom hvis man bliver overvægtig. Og det kan kroppen faktisk selv kompensere for. Det her det er ganske vist nogle rottestudier, men de viser, at i de ca. 21 dage, en rotte er gravid, ja, der har man altså en forøget proliferation, vækst, mitose i de her beta-celler under graviditeten. Og det er så fint reguleret, så efter fødslen, så har man ikke behov for de her ekstra beta-celler mere, så regulerer vi tilbage til det niveau, som de var før. Så der er altså faktorer, fysiologisk relevante faktorer, også i mennesker, som gør, at de her beta-celler kan regulere. Og det er altså det, der går galt i type 2-diabetes, og hvis man kunne finde dem og stimulere med dem til type 1, så var der altså potentiale for, at man kunne stimulere de her celler. Der er nogle få data fra mennesker, det her det er lidt travlt, det er faktisk kun det forneden, der er interessant. Det er ved obduktioner af gravide har man så kunnet måle de her beta-celler, hvor mange er der faktisk af dem. Og der har man så set graviditet fra uge 18-30 med nogle kontroller med samme vægt og alder osv. Men der har man faktisk over dobbelt så mange beta-celler under graviditet. Så der er fysiologiske mekanismer også hos mennesker, som gør, at man kan regulere de her celler. Og tænk, hvis vi kunne finde dem og måske bruge dem til at lave det. Man ved en lille smule om, hvad det er for nogle hormoner under graviditet. Det er faktisk nogle af de hormoner, som man kender fra graviditet. Og et af problemerne er selvfølgelig, at de har også andre effekter end lige præcis på beta-celler. Og det er jo selvfølgelig en stor udfordring at lave det til lægen. Tidligere i år var der faktisk en ganske stor opdagelse, som blev publiceret af en gruppe. Det er faktisk den samme, som jeg nævnte før, fra Harvard University, som fandt et helt nyt hormon, som kan stimulere væksten. Det var en stor opdagelse, det var noget, vi havde gået og ventet på i 20 år, at nogen havde ventet længere. Det kalder de for beta-trofin, og det siger jo for selv beta, fordi det virker på beta-celler, og trofin det får dem til at vokse. Og det var rigtig, rigtig, rigtig spændende. Det er et helt nyt hormon,
Hvis man ser over til venstre, kan man se det tilfældige i sådan en mus, hvor man ligesom har spredt pankreas ud. Så alt det lyserøde over til venstre, det er de der celler, som laver enzymer og alt muligt andet, som vi ikke er så interesseret i. Og de mørkerøde pletter, det er de her langehanske ører, som laver insulin. Og der kan I jo se billedet fra neden, det er fra en mus, der har fået det her betatrofin. Der er det simpelthen større, det kan jeg næsten se med det blot øje. End dem, som har kontrolmusene foran, som har nogle mindre. Og hvis man ser til højre, så har man prøvet at belaste de her mus med noget glukose, og se, hvor gode er de til at fjerne glukosen fra blodet, hvor hurtigt kommer det ind i cellerne, og det siger jo netop noget om, hvor godt virker insulinet. Og der kan man jo se, at de åbne cirkler, det er kontrollerne, der får man en stigning i blodglukosen, så falder den langsomt, men hvis de har fået det her hormon, betatrofin, ja, så falder det hurtigere. Og det er simpelthen fordi, der er flere beta-celler, så det virker bedre. Så det er rigtig spændende, om det er noget, der på sigt kan udvikles til en form for medicin. Hvis man ser mere i detaljer på, hvad det gør, så kan man også se på de samme mus. I den nederste række, det er en pankreas fra mus, der har fået betatrofin, og den øverste er fra kontrol. Og så ser vi på sådan en langerhans ø her i grøn med insulin. Og med det røde, de røde prikker her, det er igen de celler, der er i mitose, der er ved at dele sig. Der kan vi jo se, at de her hormoner altså har en betydelig effekt på, hvor godt de er, hvor gode de her celler er til at dele sig. Vi kan faktisk også se, at den her langehans ø er lidt større. Så der har altså været noget vækst i gang her allerede. Så det ser ud som om, det er altså direkte er et hormon, der kan påvirke vores beta-celler. Vi har kun kendt et halvt år, så der er rigtig, rigtig mange spørgsmål. Man ved, det kommer fra leveren, og det kommer fra fedt. Man ved ikke så meget om, hvornår det kommer, hvordan det kommer, hvordan det er reguleret. Men man ved altså, at dyr påvirker det beta-celler. Om det gør det direkte, det ved man ikke. Eller om det er via andre organer, så langt har man altså ikke noget. Men meget, meget spændende og stort potentiale. Og den gruppe, som har fundet det, har selvfølgelig kontakt til lægemiddelindustrien og prøver at se, om man kan få det igennem den normale proces for lægemiddeludvikling, som jo tager rigtig, rigtig lang tid, men man starter jo altid med nogle dyre forsøg, og det er de fuldt gang. Så det er meget spændende aspekt af det her, synes jeg. Den anden del, jeg vil snakke om, det er jo en lille smule, om man kan lave beta-celler i laboratoriet in vitro, og så behandle patienter med de her beta-celler ved hjælp af transplantation, få dem ind i organismen på den ene eller anden måde. Det, der står forneden her, der er sådan to generelle principper, det I måske nok har hørt om, der hedder embryonale stamceller, som var det, man startede med, det er snart 15 år siden, tror jeg, hvor man kan isolere celler fra embryoner, og de celler kan vokse uendeligt stort set. Man kan få milliarder og milliarder af celler, og så kan man lave dem til beta-celler, og dermed have en udtømmelig kilde til beta-celler. Vi har nogle etiske problemstillinger selvfølgelig omkring at bruge foster til den slags ting. Det har jo også det problem, at de celler, man så transplanterer ind i en patient, er jo ikke patientens egne. De kommer fra et andet individ, og det giver jo en afstødning og en hel masse andre komplikationer. Det andet punkt dernede, det hedder så, det er lidt kompliceret navn, induceret pluripotente stamceller. Og det er spændende, fordi det er celler, der kommer fra ens egen organisme, fra voksne, som man så kan få til at lave insulin. Grunden til, at det her er så spændende, er fordi princippet omkring at transplantere insulinproducerende beta-celler, i hvert fald i type 1-diabetikere, det virker. Det har man brugt i hvert fald 15 år, har man kunnet transplantere ører. Det er ører, man får fra organdonorer, det vil sige, at der er meget, meget få af dem. Man kan ikke lave særlig mange transplantationer. Men det viser jo, at princippet virker. Så det er en lille skematisk oversigt, hvad man gør. Man bruger en organdonor, som jo også donerer f.eks. lever, nyrer og andre organer, som vi kender det. Man kan så transportere den her pankreas til centre, som er specialiseret i at isolere de langehanske ører. De bestod, som jeg sagde, kun af nogle få procent af det samlede væv, så det er en stor øvelse at få dem isoleret fra resten af det her væv. Men det kan man gøre halvautomatisk i visse centre. Det tætteste på os her, det ligger oppe i Uppsala, går på Stockholm, som er det skandinaviske centrum for at isolere de her humane ører fra organdonorer. Men der kan man isolere dem, og når man har dem isoleret, så kan man altså transplantere dem, og det gør man altså i leveren i øjeblikket. Og som I kan se nederst til venstre, den patient, der modtager, så skal man altså samtidig også have immunsuppression, fordi man jo ellers vil afstøde vævet. Det kommer jo fra en fremmed donor. Og det har selvfølgelig nogle problemer i sig selv, at skulle have livslang immunsuppression. Det ved man fra andre transplantationstyper, at det er bestemt ikke noget lille problem. Men det virker, og princippet virker, og men der er en lang række problemstillinger med det her, som slet ikke er klart. Det virker i nogle år, det virker måske ikke i 20 år eller i 40 år, det er selvfølgelig udfordringer.
Man har selvfølgelig slet ikke materiale nok. Jeg tror, på verdensplan transporterer man nogle få hundrede om året i hele verden. Så det er jo selvfølgelig et problem at få væv nok til det. Igen, man skal have immunsuppression resten af livet. Og man har endnu heller ikke fundet ud af, hvor skal man transportere de her gutter hen. Man kan altså ikke gøre det i pankreas, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Man kan gøre det i lever, det er ikke det bedste sted, men det virker dog. Men der er en hel række forsøg, hvor man prøver at finde nogle bedre steder at transportere de her. Men det virker rigtig, rigtig effektivt. Det her, det er en graf fra oven, som viser det første transplantationer fra Edmonton, som har været nogle af pionererne inden for det her arbejde, som har 6 patienter her, hvor I kan se deres blodsukker i løbet af døgnet. De to vandrette stiplede linjer, det er der, hvor man helst skal ligge. Det er en god regulering af ens blodsukker. Og der kan I jo se på den øverste, de ligger jo langt over de fleste af dem. De er rigtig, rigtig svært reguleret, selvom de får insulinbehandling. De er simpelthen svære at regulere ordentligt. I den nederste er det blevet transplanteret med langhalsblodsukker. Og der kan I jo se, at det virker simpelthen. Deres blodsukker bliver super, super godt reguleret, uden insulinbehandling. De får intet insulin. Så princippet virker. Men der er en masse udfordringer selvfølgelig, som jeg nævnte før, i at gøre det her til en mere generel form for terapi. Og som jeg nævnte, en af dem er at få nok materiale, som det er med de fleste transplantationer generelt. Her står en lille smule om, hvordan man laver de her stamceller til venstre. De embryonale stamceller, dem har I måske nok læst lidt om i pressen. Det har der været skrevet meget om til mange former for sygdomme, hvor celleterapi kunne være en vigtig måde at behandle på. Til højre er der den her lidt nyere form, de her inducerede pluripotente stamceller. Det var dem, der fik opdagerne af Nobelprisen for et par år siden. Og det vil jo sige, at man faktisk kan tage celler fra patienten selv i laboratoriet. Det kan være hudceller, det kan være fra munden, det kan være celler, der er meget, meget nemt tilgængelige. Dem kan man så behandle på en speciel måde, så de bliver til stamceller. Og så kan man opformere dem til et stort antal, og så kan man få dem til at blive til beta-celler, som så kan transporteres. Så har man nu i hvert fald løst to af de problemer, jeg nævnte før. Problemet omkring at få nok celler til transplantation og problemet omkring afstødning, fordi det er jo ens egne celler. Så det er et meget aktivt felt, når man er kommet ganske langt. Det her viser mig i princippet for oven, hvordan man gør. Man tager sig celler fra patienten selv, behandler dem i laboratoriet, kan lave de her IPS-celler, som de hedder, og de kan så i nederste gå tilbage igen i den samme patient, den donor, som gav cellerne. Og man kan som sagt lave mange forskellige celletyper, leverceller, insulinproducerende beta-celler, muskelceller eller nerveceller. Man kan lave rigtig mange forskellige celletyper ud fra det princip. Det er bare lige for at vise, at det faktisk virker. Det billede nederst til højre kan I forhåbentlig se, at der er lidt rødt på det. Og det røde, det er en farvning for insulin. Og man starter altså med celler, der er taget fra ens hud eller fra ens mundhule, som man faktisk kan lave beta-celler. De er ikke lige så gode som de beta-celler, vi har normalt i vores pankreas, men de laver dog noget insulin. Men der er stadigvæk ganske meget arbejde på at få dem optimeret, så de virkelig virker som rigtige beta-celler. Det er nogle af de udfordringer, vi har. Jeg har nævnt dem allerede. Vi skal jo finde de rigtige vækstfaktorer, hvis vi skal gøre det in vivo i organismen. Det har vi ikke fundet endnu. Betatrofin er en spændende mulighed. Vi ved ikke helt, når det kommer til at virke. Hvis vi gør det in vitro, skal vi finde de helt rigtige protokoller, så det bliver gode betaceller, vi laver i laboratoriet. Vi skal sikre os, at DNA'et ikke bliver ændret under den her periode, hvor de er i laboratoriet. Vi skal undgå, at de kan udvikle cancer. På et tidspunkt har vi lavet celler, som vokser rigtig meget, så det er jo stort som vi skal sikre, at der ikke er nogen som helst risiko for det. Undgå immunologiske reaktioner, det kan man, hvis man bruger ens egne celler. Og endelig, hvis man bruger embryonale stamceller, er der også nogle etiske problemer, man skal tage sig af. Men alt i alt synes jeg, at vi kan være meget optimistiske, og det er rigtig spændende, hvis vi ser lidt på tidslinjen omkring behandling af diabetes. I hvert fald type 1 starter vi med opdagelsen af insulin, som jo virkelig var et kæmpestort gennembrud, som gør, at type 1-diabetes patienter overhovedet kan overleve. Men insulin er jo så blevet brugt ganske vist i meget forbedrede former nu i 90 år. Det er blevet bedre insulin, langtidsvirkende hurtigvirkende, men det er stadigvæk insulin, der skal indsættes. Så vi håber jo på i den røde derude, alle spørgsmålstegnene på, også på hvornår og hvordan, at vi kan komme med en kur, der måske er baseret på de celler, der faktisk producerer insulin. Jeg er sikker på, at det nok skal komme, men det kan godt tage. Og med det vil jeg sige tak for det.